Jeg står her med Alberte fra Graverskolen, anfører for holdet og en af de store profiler på holdet. Og Alberte, prøv lige at beskrive, hvilke fornemmelser man står med nu. Jeg vil sige, at man er meget lettet. Vi troede måske, at vi skulle ud i en straffesparkskonkurrence igen. Men det slap heldigvis for os, og bare lettelse, og føler man også rigtig glad. Og ja. Hvad skal sådan en guldmedalje bruges til? Altså, nu er vi jo kommet videre i turneringen, ja. Så der skal vi helt klart bare knokle videre og se, om vi kan vinde nogle flere kampe. Og sådan. Har du flere medaljer hængende hjemme på reolen? Eller er det den første medalje? Altså i hele min sådan... Hele fodboldkarriere, ja. Jeg har mange medaljer, så... Hvor er den her placeret i hierarkiet? Den ligger meget højt. Den betyder meget. Siger meget for dig. Mange af de andre, så... Okay.